Boligforholdene her på Zanzibar Højskole, de er faktisk rigtig fine. Det er over al forventning. Man har sådan set alt, hvad man også har derhjemme. Du har et toilet, du har en bad, du har en håndvask, du har en seng at sove i. Du har det hele. Så er det bare lidt forskelligt, om det virker, eller om man selv skal prøve at ordne det, men det er jo også en del af charmen ved at bo her. Det er her, hvor jeg bor. Jeg bor i en bungalow, og I kan lige prøve at komme ind og kigge. Jeg bor på et firmandsværelse, så vi har to køjesenge, og jeg sover her i den nederste. Har vi et lille bord her i midten, hvor vi kan stille nogle ting på. Og herude, der har vi en hyldevær, hvor vi kan lægge alt vores tøj og alle vores ting. Og så har vi herude som det sidste et badeværelse med toilet og brusebad og håndvask og spejl og alt det, man ellers har brug for. Det at bo sammen med andre, det er anderledes. Jeg bor sammen med tre andre piger, og det er super hyggeligt. Det kan godt være lidt grænseoverskridende, fordi man jo netop er meget tætte på det værelse, hvor man er. Men det er rigtig hyggeligt, og man lærer meget hurtigt at holde af det, synes jeg. Så kan der være lidt udfordringer, når der er fire piger, der skal dele som et bad eller et eller andet, men det finder man også hurtigt ud af.